Denne bum stærke fyr er så absolut et af mine favoritter. Maleriet det måler 1 gange 1 meter. Og denne tyr her for mig, han står jo for styrke, vindermentalitet, stolthed, kraft, evnen til at ville. Han er helt klar til at angribe og måske gribe dagen, løse problemerne. Jeg tror, det er ham, man skal kigge lidt på de dage, man har brug for sådan et lille skulderklap. Du kan se maleriet i fuld størrelse inde på vores website. Og du skal kigge under malerier med motiver. Og vi er altid glade for en opringning, hvis det er noget, du overvejer. Men vil høre lidt om betingelserne og hvordan man gør her under coronanedlukningen.